Hvor blev jeg af? Åh! Jeg ved ikke, hvad jeg skal. The slug from behind. Maybe there's a way around. Det er derfor, jeg siger, jeg gider ikke spille der. Jeg bliver bange, tisser i bukserne. Se ham der, de hænger der. Uha. Jeg kan ikke engang se noget, jo. Her, nede der maskinen, tror jeg. Her. Jeg går ikke med. Flyt dig, jeg skal ind. Jo! Så. Det er da dig. Jeg kan ikke komme op, mens jeg får stress. Nej, er det rigtigt? Hvor ikke kommer jeg op? Jeg kan ikke se det. Hvor er Sjøen henne? Jeg skulle da videre. Jeg var der også der. Prøv, jeg kan ikke... Prøv, I har spillet fucking spil hele dagen. Jeg hopper sgu da. Den død så. Jamen, jeg kan ikke komme op. Jeg skal lige have sat min sensitivity lidt ned. Mouse sensitivity på 100%. Det er lige lidt for meget. Og nu blev den fandme langsom, den gjorde. Jamen, jeg er lige kommet ind i spillet. Prøv nu. Hvad? Jeg kunne... Nej, der kommer ikke nogen efter mig. Ja! Jeg har været deroppe en gang. Jeg hopper! Kan du se, jeg hopper? Hvor fanden skal jeg så hen? Nå. Jeg kan ikke komme derop. Checkpoint 1 unlocked. Ja. Ja, og se her. Der er zombien, han er levende. Der. Jeg kigger efter den. Jeg kigger lige ned spændende. Jeg kan koden. 666. Er du i gang med at downloade noget? Hvorfor skyder du på dem? Nå, jeg gik hen til en af dem. Jeg skal fast! Hvordan kommer jeg op? Jeg ved ikke engang, hvor han er henne. Hov. Hvor? Jamen, jeg kan ikke komme derned! Der var et liv hernede, der var jeg heldig. Hov, jeg har 2 noget. Keycard-tækken. Nu skal jeg ikke have plads til mig. Hvad laver du dernede? Jeg står fast hernede. Nej. Jeg overlevede.
Jeg er også nede med nu, bare roligt. Så der er en tønder over nu. Ja, hvorfor kan jeg løfte den? Hjælp! Der er en til. Jeg slår en af jer. Jeg fik ham, tror jeg. Jeg står ham sgu da. Jeg er ikke lige spøgelser. Jeg var også inde og se tingene. I glemte. Jeg har taget keycardet igen herovre. Jeg kan godt gå ind. Der er en af dem, der er taget. Skyd. Jeg åbnede den der herovre. Mere tager jeg altså ikke. Nej. Der er fandme en zombie herovre. Jeg fik et kill. Hvad så, dudes? Han er her. Ja. Er det... Jeg har nøglen, bare roligt. Nej. Der er åbent herovre, jo. Jeg ser det. Hvorfor ser der også nogle i øjnene herovre? Dæmonøjne. Så lavede han der. Hvor blev jeg af? Jeg har en masse nøgler. Der er en herovre. Keys taken. Nå, man skal lede efter dem herinde. Er du med, Sjøen? Skal jeg finde den? Skal jeg hente det, Sjøen? Ah, døren er åben. Er der den om bagved os? Security. Det er godt. Bare åbne den igen. Skyd ham, skyd ham! Nej! Jeg tager sgu da ikke vende mig om! Kom! Hvad skal jeg? Teleport hen til. Schön, jeg har det ikke så godt. Jeg er meget bange. Jeg er meget bange. Der står danger. Hvordan tager vi koger?
frem. Nå, nu er det her. Jamen, jeg kan jo ikke se det, fordi det er... Det er min hånd. Vi følger blodet.